Hejsa, Kim her. I dag vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan jeg forbereder nogle stammer til at lægge til tørring. Som I ser her på billederne, så har jeg sat en grydefuld stearin over at koge. Det skal nok ikke koge, men det skal i hvert fald smeltes. Man skal lige passe lidt på med, at det ikke bliver alt for varmt. Og så sådan noget stearin der, det kan rent faktisk godt brænde. Så åben ild, det er ikke verdens bedste idé. Så en ganske almindelig kogeplade, som du ser her, det virker. Og lad nu være med at bruge konens bedste gryde. Hun bliver altså utilfreds. Men jeg har fået gjort mit stearin flydende. Så går jeg ud, så tager jeg stammerne. Og så smører jeg det simpelthen bare på inderen her. Formålet med, at jeg pinsler inderen her med stearin, det er, at så fordamper fugten i træet, ikke ud igennem endestykkerne, og barken den hjælper til at holde lidt igen på fugten den anden vej, så den tør simpelthen langsommere på den her måde. De her små stykker, dem gider jeg simpelthen ikke at gøre noget ved. Det gør ingen forskel, om man putter stearin på dem eller ej. Men årsagen til, at det er vigtigt, at de ikke tørrer for hurtigt, det er fordi, hvis de tørrer for hurtigt, så revner de mere. Altså, jeg har på et eller andet tidspunkt ladet mig fortælle, at uanset hvordan du gør, så en 30, 40 til 50 cm af sådan en pind der, den vil flække. Og jeg siger det til jer, som jeg har fået det at vide. 30, 40 til 50 cm ned af sådan et stykke stamme der, det vil flække. Men når nu du får det til at tørre langsommere, så skulle der være en lidt større sandsynlighed for, at der ikke er så meget af det, der flækker. Og der er en hel del forskel på, lidt afhængig af hvem det er, man snakker med, om hvordan man egentlig skal gøre det her. Der er nogen, der siger, at man skal simpelthen, hvis du skal have det her skåret i brædder, eller noget kælmer og brædder, eller et eller andet, så skal du gøre det umiddelbart efter, du har fældet det. Der er ikke nogen forskel, om du lader det ligge eller noget. Andre de siger, at det skal ligge i et år, og så er der dem, der siger, at det skal ligge flere år. Altså i hvert fald dem, der drejer ud af træet, det vil nok være en fordel, de sætter det en lille smule til tør først. Jeg ved, der er dem, der drejer meget, de drejer også vådt træ, og så tør de det derefter. Men nu skal jeg så være helt ærlig og sige, at jeg har ikke et hak forstand på at dreje. Jeg har ingen drejevink, så... Det vil så sige, at fruen hun har købt noget, der minder om, så den skal vi lige have leget med på et tidspunkt. Men her ser du sådan en ende, hvor det er, at den har fået voks. Og så sådan en ende som den her, den har ingen voks fået. Ja, jeg ved godt, det ikke var så nemt at se, men jeg ved ikke lige, hvad der gik galt for mit kamera derude, men farven var i hvert fald helt forkert, da jeg kom ind og fik lagt det på computeren. Men det skulle efter sigende være kirsebærtræ, alt det her træ, jeg har fået her, så nu skal jeg bare have fundet ud af, hvor jeg skal have det lagt hen til opmaksinering de næste par år. Jeg har på et tidspunkt fået en tommelfingerregel med det her med at tørre træ. Det er, at det tager et år per tomme. En tommelfingerregel, en tomme, haha. Men altså i hvert fald, for hver tomme, dit træ det er tykt, så skal du gå ud fra, at der går et år, før det når en fugtighed, der gør det til at arbejde med. Og med henhold til det der, hvad fugtighed sådan noget træ der, det skal have, så varierer det altså også meget afhængig af, hvem man snakker med. Nogle de siger 8-9% i fugtighed, og andre de siger 10-12%, og der er endda nogen, der siger 12-14%. Men så lav en fugtighed som muligt. Men det er jo ikke så vanskeligt. Man kan jo bare gå ud og købe noget, der er ovntør. Men ellers, hvis det er, at du vil gå ud og lave sådan noget som det her, så nogle ganske almindelige stearinlys. Jeg har stjålet fruens stearinlys her, så... Og jeg er helt sikker på, at hvis du går hjem og kigger i din frues gemmer, så har hun sikkert også nogle. Så nu drejer jeg sig bare om at finde et eller andet sted at lægge det de næste par år. Men hvis I ikke allerede har, så må I da meget gerne abonnere på den her kanal. Jeg kan godt bruge nogle flere abonnenter. I må også gerne fortælle nogle andre folk, at de, hvis I synes, at det hele det er det værd, at de godt må have lov til at gå herind og kigge.
som sagt, det kunne sagtens hjælpe en lille smule det hele. Men jeg havde egentlig ikke mere at fortælle den her gang. Kan I have en rigtig god dag?